godmorgen alle sammen, og velkommen til vloggigigigigigi. Jeg var lige ved at glemme min telefon der og gik ud, men vi er på vej ind mod Odense, fordi jeg gider ikke den telefon her mere, har jeg blevet enig med mig selv. Den er gået 17 gange, og den er noget værre lort, så jeg vil ud og investere i en ny telefon, som forhåbentlig er bedre, og jeg skal faktisk så... Faktisk er det vigtigt, at jeg får en telefon, der er lidt mere pålidelig med batteriet, og så ved jeg godt, at I siger, hvorfor køber du så en iPhone? Hvorfor har du tænkt dig at købe det igen? Ja, det får I også se. Det får I se om nogle par dage, forhåbentlig. Men jeg er på vej ind til Odense nu, for at købe en ny Mobilos. Fordi her i Nyborg, hvor jeg befinder mig lige nu, der er der faktisk ikke, sjovt nok ikke nogen steder, du kan købe en telefon. Det er kun tøjbutikker og tøjbutikker. Mange tak. I alle de år, jeg har boet i Odense, tror jeg kun, jeg er blevet tjekket for billet inde i toget én gang. Og jeg kører altså rigtig meget med bus. Og nu skete det igen, så nu er det to gange. Nå, lad os begynde at få den der Mobilos der. Så er man blevet en Typhoon B'er. Jeg har, hvad hedder det, betalt, eller jeg fik det gratis, fordi jeg købte den der screen beskyttelse til den. Så fik jeg så lov, så spurgte de, om de skulle sætte den på. Tænker, det kan I lige så godt, så jeg ikke selv fucker det op. Så folien, den er taget af. Men selvfølgelig er det nok noget af det mest, det man betaler mest for, når man køber en iPhone. Det er selv så folien af, men jeg gav mig lige den her gang her, for at min skærm ikke skulle blive smadret. Ligesom forrige gang, jeg havde en iPhone, der... Ja, ja, det kan I nok godt huske. Men det var Pokémon Go, der ødelagde ingen mobil. Men nu vil jeg... tag imod Nyborg igen. Nu har jeg fået købt den her, og så forhåbentlig... Ja, den har sikkert også problemer med batteriet, men forhåbentlig er den lidt hurtigere. Og så, fordi for eksempel min anden telefon, den havde fuld opladt, der tog fra Nyborg af. Den er allerede... Jeg tror allerede, den er på sådan 25% nu. Og jeg har ikke engang spillet nogen apps eller sådan helt middeligt på den. Du filmer ikke, hvad? Jeg filmer den der pose. Så vi kom til Nyborg. Der var en inde i toget. Jeg sidder åbenlyst ned på mit sæde og filmer, hvad hedder det, den her pose her med den der iPhone i, og så hvad hedder det, sidder peger kameraet ned mod, og så er der en eller anden, der skal gøre sig til overfor. Jeg er meget sikker på, at jeg filmede hende i hvert fald. Du sidder vel ikke og filmer? Nej, jeg filmer min pose. Jeg håber, jeg er i orden med dig, at jeg filmer min pose. Det håber jeg, at du kan bære over med. Det, der gør mig på, det var, at hun skulle sidde og råbte højt i hele toget, så alle troede i det tog der, at jeg bare sad og var sådan en lille støder, der var sådan, hvad skal jeg, må rive mig en piv til, jeg har filmet hende her. Fuck, mand. Irriterendetype.dk, mand. Du kan bare sende et emoji. Så er vi kommet frem. Som jeg sagde før, så den er helt ny. Det er bare fordi, at de har sat... Det der fucking der på, det gad jeg ikke til at bøvle med. Den havde der på, kunne jeg få det. Så åbne den, bum med lum. Så det griner, når de har puttet det på, at der stille er, hvad hedder det, lidt bobler i. Nå, lad os håbe, at det går væk. Men her er miskatten. Min helt nye telefoners. Jeg har ikke særlig meget styr på, hvad hedder det, telefoner og iPhone og sådan noget. Det er ikke noget, jeg går særlig meget op i. Jeg vidste bare, at jeg skal have en ny telefon. Så tænker jeg, nyeste iPhone, jeg gider ikke en plusse, for den er grande. Men jeg kom lige i tanke om, at det er sgu da 7'eren, der ikke har et jackstick. Men igen, jeg bruger heller der. Jeg har aldrig, altså jeg bruger det sådan aldrig høretelefoner. Hvorfor fanden har man så fået hør? Nå, så der er sådan en adapter med. Fuck, det er dumt. Nå, ny telefon. I ved, hvad der følger med en iPhone. Hvis der er ikke nogen, der ved, hvad der følger med en iPhone, så gå ind og find en unboxing af en iPhone. Wow, helt ny. Wow, wow, åh. Oh. Jeg vil sætte mit kort i den og få den synket op og sådan noget, så skal jeg redigere vlog. Vi ses lige om lidt igen. Det der beskyttelsesfilm der, det tiltrækker fandme meget støv, mand. Der er lige sådan fucking støv på det. Men det er med det, man må gøre for ikke at smadre sin mobiler. Så er vi på vej ned i Føtex. Hvorfor fandt er den sådan?
ja, Netto slap dog af på vej ned i Netto for at købe aftensmad. Jeg skal lave forloren har. Det er altid mig, der laver mad, når jeg er her. Åbenbart af en eller anden mærkelig grund, så er det altid mig, der skal lave det, og det er jo forlugt! Men vi skal have forloren har, og det bliver rigtig lækkert, for det er mig, der skal lave det. Så det skal vi ned og handle indtil nu. Så er vi på vej i Netto igen. Vi har fået aftensmad, nu skal vi have slik. Hold kæft, det er koldt. Til. Nå, nu vil jeg slutte... Jeg vil slutte vloggen af her for i dag, så jeg vil lige tisse af. Det rimte. Hvor skal du være sikker på, at jeg rammer? Jeg vil slutte vloggen af her for i dag, så jeg tisser lige af. Det kan være, at det skal begynde med menu. Ej, det skal det ikke. Nå, men tak fordi I så med. I morgen, der skal vi sådan okay tidligt op, for jeg skal redigere den her vlog her, som skal op på dagen der, for nu hopper jeg i seng, jeg er træt. Skal vi til Odense, hvor at jeg bliver kørt af, hvad hedder det, af Frejas mor og Freja. Det er ikke Freja, der kører bilen, det er hendes mor. Jeg kører vi hjem til min mor, og så skal jeg have Freja ind til søndag aften, tænker jeg, det tror jeg, det er der omkring. Yes. Det får vi at se i morgen. Ja. Tak fordi I så med, og jeg håber, I nåede at se med. Og jeg ved ikke, jeg tror, jeg har tisset ned i min buks lidt. Yes. Men tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Hej hej.